de har fået lov til i for lang tid at lave kriminalitet i forbindelse med afviklingen af fodboldkampe. Vi skal kunne behandle de her hooligan-grupperinger som det, de er. Bander. Det seneste års tid har der været masser af uro, hærværk og vold i forbindelse med fodboldkampe i Danmark. Voldsomme optøjer under og især efter en kamp mod polske Pogoń Szczecin. Sidste søndags fodboldkamp mellem FC København og Brøndby IF huskes ikke kun for det sportslige. Selv i forbindelse med danske holds kampe i udlandet er rivaliserende fans rejst med udelukkende for at slås. Og deres eget hold har altså ikke engang skulle spille. Første halvdel af 22-23 sæsonen har været en af de mest voldsomme, vi har set i Danmark. Efter lang tid med ballade på og uden for stadion, så er Brøndby blevet frataget retten til udebanefans resten af året. Men er tomme tribuner den rigtige måde at stoppe fodboldvold på i Danmark? Den brutale fodboldvold, også kendt som hooliganisme, eskalerede i England op igennem 1970'erne og 1980'erne. Nej! Det mærkede vi herhjemme i 1982, da nogle ret voldsparate engelske tilskuere var til landskamp i Idrætsparken. Tre år senere gik det så helt galt på Heysel Stadion i Bruxelles. Her mødte det engelske mesterhold Liverpool de italienske mestre fra Juventus i en europæisk finale. Forløbigt 28 dræbte. Foran rullende kameraer endte 39 mennesker, primært Juventus-supportere, med at miste livet. Indtil start 90'erne var fankulturen i Danmark meget fadøl og fredelige roligans. Men med Superligaen start i 91 blev fodbolden for alvor professionel, og den voldsomme fankultur bredte sig blandt fans af de største klubber. De danske roligans ser ud til at udvikle sig til voldelige hooligans. Og særligt en septemberdag i 94, der går under navnet Sorte Fredag, står som billedet på den her nye kultur. I forbindelse med en Superliga-kamp mellem FCK og Brøndby i Parken blev kiosker smadret og plyndret. Brøndbys fans de fortsatte den her voldsomme adfærd på stadion, og politiet måtte gribe ind. Op gennem nullerne er der flere episoder med vold og hærværk ved kampe mellem primært Brøndby, FC København og AGF. Men også voldelige fanfraktioner fra klubber som Lyngby, AB og OB begynder at markere sig. Og i 2008 vedtager et flertal i Folketinget en lov om et hooliganregister. Det gør blandt andet, at politiet nemmere kan sætte ind mod fodboldbøllere, som nu kan risikere op mod 2 års karantæne fra landets stadioner. Politiet skal kunne bevise, at lige præcis det individ, det menneske, har med en begrundet mistanke begået hærværk, overfald eller andet, som hooliganloven omfatter. Den nye lov har dog ikke rigtig nogen stor forebyggende effekt, og i 2010 er den igen gal i Parken. Under et derby mellem FC København og Brøndby den 19. september opstår der optøjer på Brøndbys afsnit. 478 sæder bliver revet i stykker eller brændt af, og det ender med 38 anholdelser. Med en reference til optøjerne i 1994 bliver den her dag døbt Sorte Søndag. I tierne fortsætter den her voldsomme adfærd både på og uden for stadion. Der er et problem. Og fra politisk side prøver man flere gange at skrue på knapperne for at komme optøjerne til livs. Tør Brøndby IF nu til en ny omstridt teknologi, som den første danske virksomhed har klubben nemlig fået grønt lys af datatilsynet til at bruge ansigtsgenkendelse. Efter en stille coronaperiode med få tilskuere på lægterne er fodbolduroen nu eskaleret. I juli 22 er der ballade med polske fans i Brøndby, da hjemmeholdet møder Pogoń Szczecin i en europæisk kvalifikationskamp. Få uger senere er der uroligheder på og uden for stadion, da FC København og Brøndby mødes i Parken. I begge ender af stadion er der masser af ulovlig pyroteknik, og Brøndby-fans ødelægger omkring 120 sæder. Måske kan du huske, der dukkede en video op fra et S-tog, hvor Brøndby-fans tvinger en ung FCK-fan til at tage trøjen af. Urolighederne den dag ender med 8 anholdelser. Og på anmodning fra Københavns Politi bliver det næste opgør mellem de to klubber på Brøndby Stadion spillet uden FCK-fans. De voldsomme hændelser får den daværende justitsminister Mattias Tesfaye til at samle en ekspertgruppe. Det er både repræsentanter fra klubberne, DBU, Divisionsforeningen, politiet og enkelte af fangrupperne, der skal sidde og komme med forslag til initiativer for at stoppe den her negative udvikling. Nu sætter vi os ned
går på værkstedet, arbejder hurtigt med henblik på at fremlægge nogle politiske initiativer. Imens der fortsætter den meningsløse vold. I september er Brøndby-fans i forbindelse med FCK's Champions League-opgør i Dortmund rejst til Tyskland. Her angriber de blandt andet en FCK-fan inden kampen. Så kommer der en mand løbende rundt om hjørnet med 5-7 stykker efter ham. Og de takler ham, og så rejser alle sig op og begynder at gå over og sparke ham. I oktober 22 er ekspertgruppen for før klar med 15 forslag, der skal være med til at sætte en stopper for fodboldvolden. Forslagene handler i store træk om forebyggelse, dialog, ensretning og udvidet beføjelser i forhold til straffe og udveksling af informationer. Og så er der lige en vigtig detalje i formuleringen ved præsentationen. Flertallet i Folketinget vil nemlig gennemføre de forslag, som der er enighed om. Og ekspertgruppen er kun blevet enige om 14 ud af 15 forslag. For zoomer vi ind på forslag nummer 12, der handler om udelukkelse af udbanetilskuere og lukning af visse dele af stadion, så er der stor uenighed. Her vil politiet nemlig gerne have beføjelser til at kunne udelukke udbanefans eller lukke ned for enkelte tribuneafsnit som led i den sikkerhedsmæssige afvikling af en kamp. Men det kalder Divisionsforeningen, DBU og klubberne for en alvorlig indgriben i klubbernes erhvervsudførelse, mens danske fodboldfans de mener, at det har karakter af kollektiv afstraffelse. Hvis det havde hjulpet med strengere straffe og kollektiv straffe for den sags skyld, så havde vi også afgjort langt tidligere, fordi det er nogle af de første greb, der trækkes ned over hovedet på folk. Og en del peger i retningen af, at fanformanden og flere supportergruppers skepsis i forhold til effekten af de kollektive straffe er begrundet. Vi har nemlig snakket med en af de førende engelske hooligan-eksperter, og han ser kollektive straffe som en absolut sidste udvej. Det kan måske løse en situation her og nu, men har ikke nogen forebyggende effekt på længere sigt. Tværtimod kan det have negative effekter. Uskyldige fans kan føle sig uretfærdigt behandlet og udvikle endnu mere afsky over for politi og myndigheder. Selvom tiltaget omkring ændrede beføjelser for udelukkelse af udbanefans altså droppes på grund af uenighed, jeg har ikke så meget mere, jeg vil sige. Så kan vi i fremtiden stadig komme til at se kampe med eksempelvis tomme udebaneafsnit. Det vil nemlig, som det har været indtil videre, fortsat kunne ske på Divisionsforeningens opfordring. Hvis de resterende 14 forslag gennemføres, så kan vi i fremtiden blandt andet forvente et nyt dialogforum, digital adgang til hooliganregister og nemmere identifikation, styrket forebyggelse og udvidelse af strafbare handlinger og mulig indførsel af strafskærpelseszoner. Flere af forslagene de kræver lovændringer, hvis de skal indføres. Og mens vi redigerer den her video, så lyder svaret. Justitsministeriet kan oplyse, at vi forventer at sende et lovforslag, der implementerer de dele af aftalen, som kræver lovændring i høring. Derudover forventer vi at få en status på de øvrige forslag inden for de kommende uger. Hey, som Liva nævner her til allersidst i videoen, så forventede Justitsministeriet at komme med det her lovforslag. Og det er så lige sket, mens vi sidder og klipper den her video. Og jeg har det faktisk lige her. Og i det lovforslag, der foreslår Justitsministeriet simpelthen, at politiet får yderligere beføjelser. Det vil sige, at hvis det går igennem, så kan politiet få lov til at tilbageholde tilskuere på tribunerne efter kampen er slut. De kan også få lov til at udvide de lister over handlinger, der kan føre til karantæne. Og det er altså karantæne, der kan vare helt op til 4 år. Men tror du, at det er løsningen på fodboldvold? Skriv det i kommentarsporet, og ellers så ses vi næste gang. Husk at abonnere. Det var det. Vi ses.